Hej og velkommen til Get Clever. I dag skal du lære lidt om årsberetningen. I årsberetningen er der to ting: resultatopgørelse og balance. Resultatopgørelsen består af omkostninger og indtægter, hvor balancen består af aktiver og passiver. Resultatopgørelse viser virksomhedens omkostninger og indtægter for et helt år. Her beregner man overskud eller underskud. Man laver det som regel fra 1. januar til 31. december, og alle konti har 4 cifre. Omkostningerne ligger på debit, og indtægterne ligger på kredit. Balancen viser virksomhedens aktiver og passiver. Aktiver, det er virksomhedens værdier, passiver, det er virksomhedens gæld. Det bliver opgjort per 31. december. Alle konti har 5 eller 6 cifre. Aktiver, ligger på debit, og passiverne ligger på kredit. Aktiver og passiver er altid lige store i balancen. Created using Powtoon.